Forestil dig forbedringerne, din organisation kunne opnå, hvis vigtig information relateret til jeres forretningsaktiviteter var nemme at finde, dele og genbruge. Se det for dig. Kritisk viden i form af dokumenter, e-mails og ustrukturerede data bliver fanget, organiseret og er nemt tilgængelig, når du har brug for den. I projekter, støttefunktioner, ja i hele forretningen. Hvis du vil forbedre gennemsigtighed, videndeling og samarbejde i din virksomhed, så er Exformatics svaret. Exformatics gør det muligt at blive mere effektiv ved at dele data og viden og strømligne arbejdsgange. Alt fra en og samme brugervenlige løsning på din eksisterende platform. Vi tilbyder en løsning, der gør det nemmere for videnmedarbejdere at samarbejde og udføre de daglige opgaver, også når de er på farten. Med Exformatics får du styret information, så organisationens viden er under kontrol og ikke ligger spredt på medarbejdernes skriveborde og indbakker. Ved at drage fordel af Exformatics vil I arbejde smartere, mindske spildtid i daglige rutiner, øge videndeling og samarbejde. Det kalder vi effektivitet. Vil du også øge effektiviteten i din organisation, så kontakt os.